Velkommen tilbage til... Hallo, cancel load. Ja, på se her, det er nemlig det her, vi skal spille i dag. Vi skal spille Lego Star Wars. Jeg elsker seriøst Lego Star Wars, det er så hyggeligt. Hver gang jeg er optaget, så glæder jeg mig til at optage igen. Fordi at det her, som sagt, på 117. gang, var en af mine yndlingsspil, der var lille. Og jeg spillede det her konstant. Og efter jeg har spillet det konstant, så spillede jeg det mere. Det fede af det nu, det er, at vi har klaret Phantom Menace. Det vil sige, den første film, der nogensinde... Eller det er faktisk ikke den første film, der nogensinde blev lavet. Den her, den blev lavet i 2001 eller andet. De første film, de er jo fra 70'erne, som blev lavet. Men det er vist først herhen ved episode 4 af New Hope. Ja, lige præcis. Det var den allerførste film, der blev lavet. Men vi skal simpelthen til den anden film i seriens rækkefølge. Attack of the Clones. Og her sker der ting. Fordi, prøv at se. Oh, det ser lidt anderledes ud herinde. Se her. Ja. Jeg troede lige, jeg kunne gøre et eller andet sjovt. Her sker der nogle flere ting. Vi kommer til at få nogle flere characters, vi kan spille med. Men det er sådan lidt lige meget, for vi skal bare have klaret story mode her. Jeg håber, I godt kan lide at se det her. Jeg synes i hvert fald, det er mega hyggeligt at spille. Så det tror jeg heller ikke, jeg er i tvivl om mere. Fordi det siger jeg hver gang. Se! Nu er Anakin blevet... Jeg er ret sikker på, at det er Anakin til højre der. Er det ikke det? Det skal det være. Det er næsten 100%. Det er i hvert fald Obi-Wan Kenobi. Obi-Wan Kenobi, der var der lige ved siden af. Åh nej. Det ser nøje. Jeg mener, ikke, jeg kan huske det her, hvordan jeg spillede. Jeg ved, det er der, men jeg kan ikke huske, at... Åh, lag. Slap af. Så, kom nu videre. Jeg vil spille. Jeg vil slay som... I wanna be the very best. Hey, hvad skal vi... Ej. Åh, sygt nok. Og det her, det er tilfredsstillende. Det er ret sejt, der faktisk. Og prøv at se. Vi kan lige collect. Anakin speeder. Okay, vi er Anakin lige nu. Drenge nok. Det her, det havde jeg fuldstændig glemt. Oh shit, vi bliver plukket der efter. Oh nej. Ej, det er så fedt. Helt seriøst, det gør. Det her, det er en af de spil, man virkelig bare skal spille på et eller andet tidspunkt. Oh. Jeg havde lige backflip. Træls lyd, til gengæld. Vi skal bare følge efter Obi-Wan derhen. Oh, så følger man ikke efter Obi-Wan. Vi har nakket tre af dem. Kan jeg vide, om vi får sådan en lille ting af at nakke dem? En af de der. Seriøst, hvad fanden skal vi? Jeg kan slet ikke huske det her. Skal vi bare nakke? Ja, der. Vi skal sikkert nakke et eller andet. Brug den her til at nakke et eller andet shit med. Hallo? Ja, sådan en. Det var lige præcis sådan en, jeg tænkte. Det var nok ting, vi fik. Åh, det her det er så nederen, tror jeg. Nej, det er det ikke. Det ser ret chilleren ud. Ja, jeg synes faktisk, det er hyggeligt nok at sådan lige flyve med de her spaceships. Hvorfor jeg bliver bare ved med at modsige mig selv. Sygt dumt. Nå. Vi nakker bare lige der hurtigt. Fast nakning. Duk. Okay, vi har kun et liv tilbage, så kan vi. Ja, okay. Pis. Bang. Easy win. Så skal jeg bare nakke dem der, eller hvad? Easy. Og jeg kan blive ved med at collect. Sygt nok. Joink. Joink. Sådan. Okay. Oh, der ligger coins, man. Vi skal blive en true... Ej, vi tager skade af alle flyvende i væggen, og... Det giver også god mening, men det er mega nedsur egentlig. Så. Og sådan der. Easy, man. Vi er så gode. Men det er kun fordi, vi er Anakin. Jeg er den bedste. Jeg er den bedste Anakin Skywalker. Jeg skulle have spillet Anakin Skywalker i alle Star Wars-filmene. Vi flyver bare i den her grotte her. Godt nok future, det her. Hvorvej, det her det er Lego, man. Mega dyrker en Lego-spil, det her jo. Har du ramt den? Sådan der. Så. Så er vi videre i titlen her. Titlen. De kører fandme hurtigt, hva'? Hun er fandme god til at ramme, og hendes skud de skader bare for hårdt, når de kan gøre det der. Hvorfor kan vores skud ikke det? Det er bare en lille gun, det gør det. Det er sådan en lille pistol-gun der. Det er fandme uretfærdigt, hva'? Igen, det er så lækkert at tage og skaffe items her. Hallo? Oh, shit, vi plukker bare igennem, hva'? Power up! Sygt! Åh, det går godt lige nu. Hvorfor siger den det der? Shit, vi plukker. Og det er power-up'en, der larmer sådan. Wow, hvad sker der her? Var der noget her? Okay, sådan der. Nu er vi ikke ved at være done. Hallo? Skal jeg flyve igennem dem her? Nå, sådan der. Jeg skal bare lige tænde dem her. Rup. Jeg skal bare ramme. Rup. Og rup. Nej, den kan vi ikke ramme. Sådan der, perfekt. Vi er så gode, mand. Joink. Vi kan åbenbart kun have tre, fair nok.
snakker vi bare lige dem her tre. Sådan. Vi skal lige hen og have de hjert der. Ej, det nåede vi ikke. Ej, det der fik vi heldigvis. Sådan, stakker lige tre mere her. Joink. Piu. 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 Jeg har faktisk det allernyeste Star Wars der. Det der helt nye, totalt nye Star Wars. Jeg gad voldgodt at spille det også, men jeg har ikke spillet det nu. Jeg simpelthen ikke. Jeg har ikke rigtig følt, at jeg har haft tid til at spille det endnu. Jeg sidst jeg spillede det, der boede jeg i en anden lejlighed. På overvej, så lang tid siden er det, jeg har spillet det. Og det var bare lige sådan lidt kort, men det gad jeg fandme egentlig også godt at prøve at lave en let's play med. Det kunne faktisk være sygt nok. Skriv, hvis I gerne vil se det, og... Ej, jeg ramte ikke. Pis. Nå. Så tager vi bare lige one shot her tilbage. Joink. Og... Puh. Sådan der. Perfect. Hvad sker der så nu? Du springer helt lortet i luften. Så er det viger. Sådan der. Ej, come on, man. Ej, det er en boss. Men fanden kan det der være en boss? Okay, så er det bare at holde knappen nede. X-knappen inde her. Og så plukker vi bare godterne. Vi skyder bare for hårdt. Et skud tilbage, og så har vi nakket ham. Hvorfor havde vi kun lige pludselig 2 HP? What? Mærkelig lyd. Okay, det er en pige åbenbart, kan jeg se på øjenbrynene. Nedtur. Bounty Hunter. Hvem var det? Hvad nu han hedder egentlig? Det kan jeg ikke huske. Fedt. Det var det første episode. Eller ikke episode. Første ting. Jo, egentlig første afsnit i anden film. Okay, Continue Story eller Mos Eisley? Continue Story. Vi skal bare lige på hårdgodterne. Discovery on Kamino. Okay. Nå, hvad sker der her? Vi fandt det skib. Og det var Obi-Wan Kenobi. Obi-Wan Kenobi. Sygt sted, hva'? Det her sted kan jeg godt huske. Det havde jeg mega dyrket over. Det synes jeg faktisk var nice nok, egentlig. Nu spiller man bare som Obi-Wan, eller hvad? Det der med de der lange halse der. De er lige sådan dinosaurer. Nu er Obi-Wan blevet en Jedi-master. Før dengang han rendte rundt sammen med Queen Dedidwind. Der var han jo bare en young Padawan. Jeg vil lige gøre med. Nu er han blevet en Jedi-master. Sejt. Så nu kan han lære andre op. Alle de her blå her kan simpelthen ikke stå der, uden jeg lige tager dem. Lige så snart, altså når vi ser de blå der, så kan vi altså godt lige collect. Og vi skulle jo hen lige meget hvad. Ja, nej. Hvad fanden hedder den der lille R2-D2-klone egentlig? R4P17. Træls. R4P17. Træls navn. Men også ret grinig. Ej, der er mange blå rundt omkring, hva'? Hvad fanden sker der egentlig for det? Joink. Det her sted er mega sejt indvendigt, fordi det er så lyst. Det er så rart, når tingene er lyst. Mærkeligt, at vi er gået ind, men han så går ind nu. Det er fandme fjollet. Det er fandme godt lavet, Lego. Ej, hvor høje de er. Fordi de har sådan en mega lang nak. Det kan jeg ikke. Hvordan gør jeg det? Sådan der. Det er fedt. Kan jeg lige lukke op for den her. Wow. Hallo. What? Lige meget. Vi tænder noget lys der, det er vi faktisk lidt ligeglade med. Var det her, vi kom ind fra? Det tror jeg, det var. Så gider vi ikke derind igen. Så, følg efter ham med en lang nak. Ham med den lange nak. Nej, hva? Og hvad sker der så nu? Så kan vi bruge vores force power. Hvad er det for noget? Nøj. Det er alle de der clones der. Fedt. Okay, det var ikke engang meningen, vi skulle se det. Det var bare sådan en lille bonus ting, eller hvad? Følg efter ham med den lange nak. Skal det her? Er det kun ham, der kan komme ind der, eller skal vi bruge... Men fanden, altså det er dig, der bor her. Hvorfor fanden skal vi til at bruge en helt anden nu, til at komme ind? Kæft, vi skal langt, hva'? Hvorfor fanden, altså... Total dårlig placering. Kom. Oh no, der var han. Det er svin. Nøj. Ej, dem der havde jeg fuldstændig glemt. Synes det er så fedt at se et eller andet, og så bare have glemt det. Er det ikke rigtigt? Kender I ikke det? Det kender I. Det kender I. Det må I kende. Ej, der er han, det er svin. Hallo.
Okay, parry. Er I klar? Reflect. Pew, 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 pew. Oh, sorry, R4P17, eller hvad fanden ved. Gør en eller anden sneaky. Er det også en boss battle, vi kommer til at nakke ham her, eller hvad? Hello, hvorfor stopper de op? De er jo mega mærkelige. Kan vi ikke hoppe igennem der? Jo, ej, det var slet ikke meningen, jeg ville det. Jeg ville lige have exploret det andet. Nå, det er fint nok. Ej, come on. Jeg kunne sgu da nemt have hoppet over der. Altså, hvad er det svære i det her? Det er jo bare at stoppe op og gøre sådan her. 100% jeg dør lige om lidt. Okay, det er lidt nøje. Det er fordi, det er bombs. Hvor kæft, det er egentlig dumt, det her. Hvad er det her? Kan vi lige grapple og hook op her? Nej, kan vi selvfølgelig ikke. Så. Så trykker vi den her, så kommer der en bro, og så kommer vi derhen. Eller hvad? Nej, hvad? Kom så. Det gik lige. Åh, han stejler lige. Lige op på et hjul der. Han er fandme god, han er. Så. Men hvad er der herinde? Jeg gider ikke være den. Den er nederen. Åh, her er der lyst inde, hva'? 5 minutter et rum her. Det kostede mange penge at lave det her rum. Jeg holder lige en power-up der. Joink. Vi har ikke brug for power-ups i det her spil. Vi er så sindssygt dygtige. Alligevel. Wow, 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 wow. Hvad satan sker der der? Rolig. Rolig. Ej. Hallo, jeg sagde rolig, mand. Okay, Arthur. Eller, dig den anden. Du kan lige stå og reflect lidt, så kan jeg lige lamme dem her. Joink. Joink. Hallo. Hallo. Druider, jeg slår ikke hinanden. Prøv lige vent. Skal Arthur hen og lukke for dem? Jeg tror jeg, eller... For helvede, det er jo ikke Arthur. Arthur-klonen. Ja, det ligner det. Lige hen og lukke for deres systemer her, så det ikke lige spawner. Joink. Og joink. Så kan vi godt begynde at nakke igen. Det er også nederen, han ikke kan nakke. Han kan bare stå og reflect. Hvad fanden? Hallo? Sygt lavet. Ja, han kan sgu nok endnu ham, Christian her. Obi-Wan Kenobi. Obi-Wan Kenobi. Hey, hvad så? Se, nu står de bare og kigger på hinanden. Det er det, jeg synes, det er så underligt, det her. De kan bare stå sådan her og kigge. Så for saven. Ikke pløk, ikke skyd. Vil du have pløk, du bare... Hey, hvad? Nej, nej, hvad? Boss battle, man. Er vi klar? Ej, nej. Shit. Det her, det ser vold ud som boss battle. Hey, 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 hey. Hallo? Stop. Piu. Okay, okay, okay. Drenge nok, drenge nok. Det er bare reflect, jo. Altså, easy win, det her. Piu, piu. Kæft, han er dårlig. Altså, hvad sker der her? Arthur, hvor er du henne? Eller Arthur-klon. Hvis du kan stå der og reflect lidt, så går jeg lige hen og tænder dem her. Begynder de sikkert at plukke eller sådan noget, gør de ikke det? Jo, selvfølgelig. Begynder de lige at plukke lidt. Kæft, det her det er fandme godt, det jeg gør der. Det her det er simpelthen bare det, vi skal. For at vinde, tror jeg. Sådan. Så tager vi lige ham her igen. Og så reflekter vi ikke. Ah, det var ikke så godt reflektet, kan man sige. Han er fandme dårlig til at ramme ham, der skyder. Ej! Oj! Vi sender raketten lige tilbage i hovedet på ham. Er vi klar? Kom en raket mere, så skal jeg fandme nok smage din egen medicin! Ej, hvad fanden? Så dør jeg. Livs. Så er vi klar? Send den i hovedet på ham! Hold kæft, mand. Hallo? Hallo? Skulle da ikke løbe nu? Ikke løb. Hvad laver du? Står der? Nøj. Så, hvad sker der nu? Kan vi så få en forklaring? Wow. Ro på, makker. Så sætter han lige en tracker på, så ved vi, hvor vi skal hen. Så 100% at vi så skal følge efter ham i næste episode, eller sådan noget. Hvad sker der nu, gør der? Kan I gætte? Wow. Der er virkelig ikke særlig meget plads ind i det der rum. Og chilleren. Chilleren spaceship. Prøv at høre, hvor alene man må føle sig sådan ude i... Nothing.
ude i rummet, mand. Se, nu kan vi spille som Obi-Wan Kenobi, Jedi Master. Vi tager lige til Mos Eisley hurtigt. Lige se, hvad der sker. Skal vi lige se, om vi kan finde Obi-Wan her, når han, da han ikke var Jedi Master? For jeg tror, han render rundt herude et eller andet sted. Det er så mega koren ved det her. Man kan finde sig selv. Hey, der går Queen Dedwin. Jeg troede, du var død, Queen Dedwin. Nedtur for ham. Der går Young Anakin. What up? Og der går en eller anden snegl. Ja, Jar Jar. Hej, Jar Jar. Se, der er de. Der er han fandme. Se. Hvad fanden, han er blevet rødhåret? Jo ældre han er blevet, jo mere rødhåret blev han sgu. Ikke sjovt? Obi-Wan Kenobi og Obi-Wan Kenobi. Ja, det var egentlig bare det, jeg ville vise jer. Det er lige meget. Nu er det sygt lige meget. Nå, vi tager simpelthen den sidste bane for det her afsnit spillejern i dag. Det er simpelthen Droid Factory. Okay. Det lyder spændende. Så. On the road again. Skal vi seriøst flyve igen? Det håber jeg ikke. Jeg er ikke så vild med de der flyve-episoder der. Det er fint nok, men så alligevel lidt rip. Vi er kommet for at svinge nogle svær. Okay? Lyssvær. Men jeg har i hvert fald en idé om, vi skal spille som Obi-Wan Kenobi. Der er Skywalker og... Fanden er det, hvad hun hedder? Det ser voldsomt ud derhen. Så er det fandme Venom. Anakin, vi har brug for din hjælp. Det er ser egentlig whack ud, Anakin, som Padawan. Holy. Hvad sker der så nu? Bliver taget til fange? Nej, det gør de sgu nok ikke. Og den her bane, den kan jeg godt huske, den var ret chilleren også. Det var de alle sammen. Altså alle baner, synes jeg, har hver sit præg. Eller hver sit præg. Hver sin... Ja, jeg ved ikke, hvad man kalder det. Ja, det er easy nok. Nu har de der andre, nogle andre blasters. Okay, lad mig lige... Nå ja, det er Padme. Det er det, hun hed. Den der. Åh, han har... Det ser sejt ud, når han gør det her. Owned, man. Det ser fedt ud, når han gør det der. Han nakker ham for hårdt. Chopped. Den er lidt nøj, den her bane. Åh, nej. Okay, nemt nok. Ej, shit. Okay, hvad gør vi her? Au. Giv mig en start. Skal vi bare reflect, eller hvad? Hallo? Skal vi heroppe, eller hvad? Stop. Skal vi gøre et eller andet her, eller hvad? Hvad fanden? Altså, skal vi bare gå igennem det her, eller hvad? Ja. Yeah. Okay, vi skulle bare gå igennem det. Kree. Ja. Der. Sådan der. Fem er bare... Vi har ikke nogen R2-D2 lige nu. Nej. Så for saveren. Easy kill, easy win. Hvad er det her for noget? Så skal vi... for saten, ikke lige derud. Sådan her. Nemt. Videre. Den her Droid Factory, den har ingenting på os, gutterne. We the best. Det ser så powerful ud med sådan en kæmpe blaster på overvejen hende. Står bare og holder sådan en kæmpe gun. Joing. Så. Hvad sker der nu? Hvad skete der egentlig? Nå, kunne de ikke komme over på grund af det, eller hvad? Hallo, du kan sgu da godt komme over, kan du ikke? Jo, hvad fanden er problemet så? Wow. Skal jeg over med den her? Selvfølgelig skal jeg sgu da det. Eller hvad? Skal vi i den her vej igen? Shit. Okay, vi skal ikke den her vej. Men vi skal i hvert fald herhen. Det er næsten 100 på. Nu skete der et eller andet. Skal vi lige herhen hurtigt? Prøv lige se, hvad fanden der skete. Jamen, hvad fanden kommer vi derhen? Har jeg glitchet spillet? Og nu er han så her. Okay, jeg tror faktisk, det virkede lidt, det der. I hvert fald til noget af det. Jeg ved det ikke helt. Jeg er meget i tvivl over, hvad fanden der sker. Okay. Nå, så når nu kom hun. Fint nok. Jeg tror faktisk... Nu tror jeg sgu, det virker. Jeg tror lige, spillet det glitchet ud før. Sygt nederen. Hallo, lad være. Ikke skyde. Det er fandme lov, jeg for. You're gonna get down. Nej. For saveren. Haps. Jeg hader, når man dør.
Især fordi, at det tager så lidt sådan... Det går lige sådan et par millisekunder, inden man lige sådan respawner igen. Shit. Nak. Og nak. Og nak. Sådan der. Fint nok. Den var simpelthen stuck før i spillet. Sygt nederen. Jeg ved, det har jeg ikke lige prøvet før, tror jeg. Hvad sker der her? Er det meningen, vi skal have en? Åh, oh, nøj, det her. Total puzzle. Sirut. Sirut. Ej, det var sådan en... Åh, det er sådan en... Bonusbane. Det gider man sgu da ikke. Eller jo, det gider man faktisk godt. Vi simpelthen lavede en let's play, hvor man skulle hurtigt igennem spillet. Eller ikke hurtigt igennem spillet. Hygge igennem spillet. Mega sejt at være Arthur. Okay, vi skal i hvert fald herhen, tror jeg. Tror ikke det? Ho. Ho. Nej, nej, nej. Pis. Så mangler vi bare de andre. Kom. Kom nu. Oh my god, så svært er det fem heller ikke. Ej, de... Ej, de bliver ved med at dø. Nej. Oh my... Øj, får de ringe, mand. Det er helt vildt. Sådan der. Skal jeg gøre det for dem, eller hvad? Kæft, mand, hva'? Oh, hvad fanden? Det skulle da vores homie C-3PO. What up, C-3PO? C-3PO, what? Oh, han er en good old. Det eneste, der er irriterende ved ham, det er, at han går så sindssygt langsomt. Hallo, C-3PO, ikke gå langsomt, please. Zrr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 r
Oh, jeg har lige gjort den her lige overset. Sådan der. Kom så. Ej, satan, den skal... Det er ham. Nej. Yes. Jeg tager han sgu lige på R2, men nu er man nær her. Oh, vi kunne lige nå derhen. Så Anakin, så er det fandme din tur til at help us out. Vi får sgu lige... Ej, kom så. Sådan der. Easy det her. Easy, gutterne. Ej. Vi kommer til at skubbe ham ud. Ej, nu skal vi hele vejen rundt igen. Sådan. Tak, C-3PO. Ikke fat noget nu, og ikke falde ud over, please. Okay, nu skal vi have den der hen. Sådan. Kom så, C-3PO. Ej, ej. Åh, jeg troede, at han var stuck. Godt, han ikke var det. Godt, han ikke var det. Okay. Sådan. Har vi styr på det nu? Sådan. Tak skal du have, C-3PO, for at fat noget og samarbejde med mig. Sådan der. Nice. Så er der styr på det igen. Oh, for satan, bad guys. Godterne. For seven. Det er så sejt, han kan det her. Det er også fedt nok sådan, det var dengang jeg spillede det her, da jeg var lille. Det var sådan noget, man satte pris på, i stedet for alle mulige andre abilities. Det var, at den bare lige opførte sig anderledes, når man gjorde forskellige ting. For eksempel det her. Hallo, stop. Sådan der. He's it. Der er en power-up derinde. Bjørgeren. Kæft, mand. Så lækkert. Let's go! Okay, så skulle vi sikkert bruge et eller andet for at kunne bygge os derhen. Ja, det er fint. Jeg har set det. Kom så. Byg. Skal vi 100% bruge R2 her. Come on, R2. Let's do this. Let's do this, R2D2. Doink. Kan man ikke gå hen og gøre et eller andet på dem her, egentlig? Jo. De får dem til at sove lidt. Sådan, værsgo. Nedtur for dem. Bare blive tvunget til at sove. Kom så, gutterne. Vi skal den her vej. Jeg får dem til at sove bare roligt. Joink. Åh. Vent. Han skyder... Au, for helvede. Okay, det var nederen. Men han skyder sin ven. Bang. Oh my god. Kom nu. Sådan der. Så skal vi 100% bruge C-3PO. Ho. Haps herhenne, hva'? Se, lige så når vi lige så godt lige kan tage dem, så kan vi lige så godt tage dem. Det gav sig selv lige det, jeg lige sagde. Men det er godt. Det er godt, når ting giver sig selv. Det kan vi godt lide. Hvad er det for noget lort, det der? Det er sikkert et eller andet pis, vi ikke skal. Ja, det er det bare. Kom så, R2. Skal bruge dig. Skal vi sætte den derhen. Og skal vi sikkert bygge en, og så sætte den derhen. Ej. Dumt. Au, ej, hvad fanden? Det var nederen, det der. Og vi er fandme power-up igen. Vi får sikkert også brug for det nu, når der er kæmpe fight. Oh shit, Obi-Wan, han hænger derhenne. Sygt nedtur for Obi-Wan. Og vi nakker dem lige nu, hva'?
Skub ham ned i lavaen. Ja, du gjorde det, Anna Kinder. Sådan der. Så er det fem at bare redde Anna, eller Obi-Wan Kenobi's ass. Let's save his ass. Sådan. Så er han fandme glad igen. Var det det? Eller hvad? Oh shit. Et af den er Bounty Hunter. Bounty Hunter. Kæft, det er en cliffhanger, mand. Nå? Se, det er Anakin Skywalker som Padawan. Rigtig nok. Nu kan vi styre C-3PO, men hvem gider at styre ham? Det går så langsomt. Men vi har faktisk ret mange studs, hva'? Det var da helt vildt. Det kan være, at vi lige hurtigt lige skal prøve ind i Mos Eisley's Café, eller hvad fanden det hedder. Oh yeah! Det var de første tre, så kan vi faktisk spille de næste tre i næste episode. Men lad os lige tænde til Mos Eisley her. Eller på en, lad mig lige se, hvad næste episode hedder. Det er sikkert en nøj Jedi Battle. Oh, for satan, I kan godt glæde jer, gutter. Det bliver fandme voldsomt. Alle battles er nøj. Okay, vi har 239 stats. Lad os lige se, om vi kan købe nogle sjove extras her. Vi kan for eksempel købe den her. Nu køber jeg lige den her hurtigt, bare lige for sjov. Så kan I lige se, hvad det går ud på, det her ekstra. Fordi det er ret fedt, egentlig. Prøv at se. Skal jeg ind på det her? Extra settings. Nej, det var ikke lige den, det var FX. Se. Disguise, det er den, vi købt. Og så har de alle sammen masker på. Det var mega fedt dengang, kan jeg huske. Men på overvej selv den her lille skodrobot her. Og Jar Jar Binks render rundt med disguise på. Det ser bare lidt kogeren ud til den. Men det gider vi selvfølgelig ikke at spille med. Det var egentlig bare det, jeg lige ville vise jer. Så kan man få alle mulige ting. Men i hvert fald så vil jeg sige tusind tak, at I så med. Det har været mega hyggeligt. Jeg elsker at spille Star Wars. Og jeg håber også, at I godt kan lide at se med. I behøver ikke at elske. Men bare så længe I godt kan lide det, så er det fint. Vi ses alle sammen. Husk at passe på jer selv. Pet.